I november 2023 var jeg med til at holde en workshop om erfaringer fra et tænkende klasserum i matematikundervisningen på første semester her på Ingeniøruddannelserne på SDU. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan den workshop forløb, så det er det, vi vil bruge de næste par minutter på her. Målet med workshoppen, det var først at eksponere deltagerne for sådan et tænkende klasserum i matematikundervisningen, så de selv kunne prøve det af på egen krop, og så derefter reflektere lidt over, hvad er godt og skidt ved den her måde at undervise på. Så det første, vi startede med, det var at egentlig danne grupper ud fra det antal deltagere, der nu var. Der var 8 deltagere til workshop, så vi tog 8 kort fra, nogle 1'er, 2'er og 3'er, blandede dem, så deltagerne kunne trække tilfældigt kort hver. Og på baggrund af det tal, der så stod på kortet, fortalte kortet så, hvilken gruppe de skulle være i, om det var gruppe 1, 2 eller 3. På den måde fik vi lavet synligt tilfældige grupper, som så kunne anvendes i resten af workshoppen. Udover at vi har fået dannet grupperne, så skal vi også have et sted, de studerende kan arbejde, eller deltagerne kan arbejde her, og det er så ved vertikale flader, som kan slettes, eller også det vi normalt kender som whiteboards. Så hver whiteboard var udstyret med et gruppenummer, så man i det man trak kortet umiddelbart kunne gå hen til det rigtige whiteboard. Og så det sidste vi mangler, det er at vi skal have fat i en opgave, de skal arbejde med. Og i det her tilfælde havde jeg taget den her opgave med frem, som handler om at man har et tal, i det tilfælde 25, som man så deler i op i et eller andet antal positive stykker, i det her tilfælde 10, 10 og 5. Og så hvis man ganger de her stykker sammen, eller værdien af stykkerne sammen, 10, 10 og 5, så får man 500. Og det giver så et eller andet antal point, som grupperne så skal prøve at maksimere antallet af point, de kan få ud af ved at dele det her op. Så spørgsmålet er, hvordan er den bedst mulige opdeling? Og det var den introduktion, de fik til opgaven, og så var det ellers bare ud og arbejde med det, og se, jamen okay, hvad kan vi komme på? Så hver gruppe er udstyret med en enkelt whiteboard-pen, og så var det ellers deres opgave at snakke om opgaven, på at se, jamen, hvordan kan vi lære lidt mere om det, hvordan kan vi optimere, hvor mange point man kan få ud af det her. Efter de har arbejdet et stykke tid, giver det så mening at få grupperne til at snakke sammen på kryds og tværs med at sige, jamen gruppe 2 kan ikke lige komme over og se her på gruppe 1, fordi de har lavet noget spændende med det her. Og tilsvarende kan man få de andre grupper til også at snakke lidt sammen på kryds og tværs. På den måde kan man få de idéer, der er dukket op med en gruppe, kan man få dem til at sprede sig i klasselokalet. Det er noget, man gerne vil støtte op om, der kommer til at ske på sigt, når man gør det som et større undervisningsforløb også. Når man så har brugt nok tid på opgaven, eller man har brugt den tid, man ønsker at bruge på opgaven, så kan man som underviser så gå rundt og forlade eller samle opmærksomheden fra deltagerne. Og så kan man begynde at snakke om, jamen, hvilke strategier der er anvendt de forskellige steder. Hvad har de enkelte grupper lavet, og hvad peger det i retning af? I hvordan man kan komme tættere på løsningen af opgaven. Vi skal ikke snakke om løsningen til opgaven her, men der er meget forskellige tilgange til det. Der er nogen, der har ganget 2 tal sammen. Der er nogen, der har ganget, hvad bliver det, 8 tal forskellige tal sammen. Måske endda mere, 9-10 stykker. Så på den måde er der mange forskellige tilgange til at gøre det, og så må man finde ud af, hvad virker egentlig bedst med det her. Og så er spørgsmålet, hvorfor hulen kan jeg finde på at gøre det her som underviser? For jeg mister jo kontrollen, når jeg sender det ud til de studerende, at de selv skal være med til at finde ud af, hvilken vej igennem det her de skal arbejde, i stedet for at jeg bare viser dem, hvordan de skal gøre. Men inspirationen til det her, det kommer fra den her bog, Building Thinking Classrooms in Mathematics, af Peter Liljedahl, som har undersøgt, hvordan man i folkeskolen og gymnasieniveauet kan få de studerende til at tænke mere i undervisningen, og den vej rundt også forhåbentlig få dem til at lære mere. Så, hvordan ser det her ud i praksis? Jo. Jeg har prøvet det af på 2 forskellige matematikhold. Jeg har haft robotteknologisk matematik med omkring 4 studerende, og et elektronikhold med omkring 35 studerende, hvor emnet det var matematik.
første kursusgang stod jeg over for, at vi skulle have etableret arbejdspladser til omkring 90 studerende, det vil sige 29 grupper, så man finder så mange flader i lokalet, man nu kan komme i nærheden af. Jeg havde fået fat i noget whiteboardfolie fra Magic Chart, man kan sætte op på væggen, og så havde man egentlig det som et midlertidigt whiteboard, man kunne bruge til det her, og det fungerede okay til det her. Og så var der de fleste af holdene havde mulighed for at have ind i lokalet, men af pladshensyn var det nødvendigt at sætte nogen på den anden side af væggen ind til lokalet. Det er stadigvæk indenfor i bygningen. Så der kunne de så arbejde. Det man så ser i et lokale, hvor de studerende er i gang her, det er et syn som det her, hvor man kan se hele vejen rundt, at der er studerende, der er optaget af at arbejde med matematik og komme videre med den problemstilling, de arbejder med. Det er en meget intens stemning at være i, og man kan mærke, hvordan det lidt ligesom summer rundt omkring med, hvordan de udveksler idéer og arbejder videre med de problemstillinger, der er givet. Som underviser er det rigtig fedt at opleve det her. Godt. Vi har også prøvet at spørge de studerende, hvad de får ud af det, eller om de får noget ud af det, og svaret er meget kort ja. Arbejde ved whiteboards i grupper er de rigtig glade for, og fælles opsamling på gruppearbejdet er de også rigtig glade for. Og når der så egentlig bliver tid til at sætte sig ned ved bordene, efterfølgende arbejde videre enkeltvis, så er de faktisk også ret glade for den del. Lidt mindre end det andet, men stadigvæk meget positivt. De siger, de får noget ud af det. Vi har også spurgt de studerende, hvad synes de, I får ud af det? Og det er primært noget med at sige, at vi lærer nye studerende at kende, nye studerende forhold. Man får mange forskellige fremgangsmåder at se på at løse forskellige opgaver, i stedet for at man bare ser en enkelt metode, man har set i lærebogen eller fra underviseren. Og der man får en masse øvelse i at snakke matematik. Det er ikke bare noget, man gør på et stykke papir, men man skal sætte ord på det, man gør, fordi man skal have overbevist de andre om at få dem med på, at det er den rigtige måde at gøre det på. Man kan også risikere at komme i en gruppe, der ikke fungerer særlig godt. Det er der altid risiko for, og specielt når man trækker tilfældige grupper, så kan det selvfølgelig ske. Men effekten af det her, det er sådan lidt begrænset, fordi de studerende ved, at de er kun i den samme gruppe i en time til halvanden, inden der bliver trukket lod til nye grupper. Så der er grænser for, hvor lang tid man hænger på en uheldig gruppe, hvis det er det, man står overfor. Godt. Rent fagligt er der to ting, jeg er glad for ved den her tilgang til det. Det giver de studerende mulighed for at få udfyldt nogle af deres videnshuller. Der er nogle emner i matematik, at det er ikke alle, der har fuldstændig styr på. Så det er rart, hvis at der er en i en gruppe, der har svært ved at gøre noget bestemt, så kan en eller de to andre i gruppen hjælpe med at få den viden på plads, og så lidt senere er det måske den anden vej, at man hjælper hinanden med at få lappet et hul eller to. Det gør det også meget synligt at se på, jamen, hvad er deres progression, deres faglige progression, når de arbejder op ved de her whiteboards. Jeg kan som underviser se, hvad er det, de er med på, hvornår er det, de kan argumentere for, hvad de skal gøre, og hvornår er det, de begynder at løbe i problemer, og hvad er det for nogle opgaver, der faktisk driller dem her. Socialt har det også nogle interessante effekter, fordi når du mange gange i løbet af et semester får etableret de her tilfældige grupper, så får du også blandet sammen, holdene sammen på kryds og tværs. Det vil sige, at der er ikke en eller anden gruppe, der ikke snakker med en anden gruppe, eller hvad man nu kan forestille sig i et enkelt hold. Så der bliver en større social sammenhængskraft på holdet, fordi de simpelthen kender hinanden på kryds og tværs. Man har været vant til at arbejde sammen med nogen. På sigt håber vi, at det her vil hjælpe folk til at vi kan fastholde de studerende her på SDU. Og forhåbentlig også få et bedre studiemiljø fremadrettet, fordi der er flere, de kender, der er flere, de er trygge ved. Hvis du nu tænker at sige, at det der vil jeg super gerne prøve, så er det faktisk ganske overkommeligt at komme i gang med. Det kræver, jeg vil anbefale et par spillekort, eller sætte spillekort til at lave de her tilfældige grupper med. En rulle af det her Magic Chart Whiteboard folie, så man kan få etableret nok whiteboards det sted, man skal undervise. Og så en whiteboard pen og noget filt til at viske ud med til hver gruppe. Og så har jeg også selv snedet en rød pen med ind i lokalet, for at jeg har noget, jeg kan markere, der adskiller sig fra det, de studerende kan skrive med. Når man laver opsamling,
Efter de har arbejdet i grupperne, så gør jeg det typisk enten på en iPad, tegner med en pen på det, og så får projiceret det op på projektoren. Alternativt gør jeg det med tavle og kridt, og det fungerer begge dele ganske udmærket. Her er der et overblik over de 14 forskellige praksiser. Jeg har markeret dem, vi til en vis grad har anvendt i undervisningen. Der er stadigvæk flere, man kan tage fat i, men det har jeg ikke tid til at gå ind i nu. Vil man gerne lære mere om det her, så har Nationalt Center for Undervisningsmidler en rigtig fin video med et interview med Peter Lilledal, hvor han fortæller om det tænkende klasserum. Der er en podcast, der hedder Some of That All, der gennemgår bogen kapitel for kapitel. Der er selve bogen Building Thinking Classrooms and Mathematics, der også i den grad kan anbefales. Og endelig er der en Facebook-gruppe på måske 50.000 personer, der anvender Building Thinking Classrooms eller gerne vil anvende det i deres egen undervisning. Så der er en masse muligheder for at komme videre med det. Ellers vil jeg bare sige tak for jeres opmærksomhed og fortsat god dag til jer.